Jeg vågnede i morges med 3 forkølelsessår på munden. Det er hidtidig rekord. Jeg vil egentlig gerne sige noget om det at være arbejdsløs, at det er svært ikke at kunne bidrage til fællesskabet. Det er svært, at der ikke er efterspørgsel på det, man kan. Der er mangel på anerkendelse, mangel på identitet, mangel på økonomi. Der er tid, man kan fare vild i. Og det er det paradoksale, fordi der er tid, som du selv kan bestemme over. Tid til pause, tid til at undersøge og få øje på det, du måske ikke får øje på i den daglige trummerum.